alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der vil vi lave altså living prank med en tekst fra en sang, der hedder man kan ikke spole tiden. Når tiden går baglæns. Når tiden går baglæns. Og vi ringer egentlig bare til min mormor, som ingen fucking... Ja, har. Men vi ringer egentlig bare lige op. Okay. Og det starter med at sige, det var dig, der fik hjertet til at slå. Jeg starter med at sige, indtil tiden siger, du gik i og så videre. Hej mormor. Ja, hvad er det? Det betyder, det I skriver. Det var dig, der fik hjertet til at slå. Hvornår? Indtil tiden gik i stå. Åh, skattepige. Hygger I jer? Det er det eneste, jeg kæmper med. Nå. Hvad kæmper du med? Jeg er ramt. Jeg prøver på at samle mod. Til hvad, lille skat? Slå det hele ud af hovedet. Du er den eneste, ja. Mormor, du er den eneste, jeg holder af. Ja, hold nu op, din skattepige. Se mig keder ja. Så rør mig nu. Hvad siger du? Rør mig nu. Når viserne går baglæns. Se mig nu. Se mig nu. For jeg kan kun gå baglæns. Hvad skal jeg? Jeg kan ikke gå den anden vej. Nej! Okay, vi prøver på en anden. Når tiden går baglæns. Vi prøver på min morfar. Vil jeg gøre det hele igen? Fuck, du har grineren. Jeg vil elske, når tiden går baglæns. Okay, vi ringer til min morfar. Jeg vil elske dig igen. Fuck, du er bare sådan. Kærlighed, lille skatter. Og vi starter egentlig bare helt forfra. Ja. Fuck, men det var ikke det, jeg bare skulle sige. Hej, Astrid. Hej, morfar. Det er Frederik og jeg. Ja, goddag. Det var dig, der fik mit hjerte til at slå. Var det det? På hvilken måde? Indtil tiden gik i stå. Hvad gik i stå, siger du? Du er det eneste, jeg kæmper med. Jeg forstår ikke helt, hvad du mener, Astrid. Jeg er ramt. Af hvad? Prøv på at samle mod. Slå det hele ud af hovedet. Jamen, hvad er problemet? Du er den eneste, jeg holder af. Jamen, det er da glad for at høre, men på den anden side vil jeg da håbe, der også er andre, du holder af. Så rør mig nu. Laver du bare skæg med mig? Er det det, der er meningen? Nej, det er bare, når viserne går baglæns. Gør de det? Ja, det er bare, at du virkelig laver sjov med mig. Se mig nu, for jeg kan kun gå forlæns. Hvor er du henne nu? Ej, hej morfar. Jeg er i sommerhus med Frederikke. Er du i sommerhus hos Frederikke? Ja, vi har også lige lavet den her på mormor, og hun lagde bare på, fordi hun begyndte sådan at blive forvirret.